Jeg vil vise lidt mere om, hvordan man kan bruge foam rolleren. Den jeg har her, den er sådan medium hård, og det kan jeg godt lide at arbejde på, fordi det tillader, at jeg kan holde til at ligge på den noget tid med min ryg, og samtidig så giver den mig stadigvæk god støtte og mobilisering af ryggen. Den jeg har her, den har en diameter på 9 cm, og så er den ca. 90 cm lang. Men det jeg vil vise i dag, det er, hvordan man kan komme op og bruge den til at skabe balance i rygsøjlen. Man kan også kalde det alignment. Så det du gør, det er, at du sætter dig op helt ude på yderste ende af den, og kommer stille og roligt ned og ligger. Sørg for, at baghovedet er inde på rullen, og så sætter man bare benene ud med lidt afstand mellem fødderne, så man har en mulighed for at holde balancen her. Og så i første omgang, så arbejder jeg på, at den nederste del af ryggen kommer ned og lige får kontakt med rullen. Sådan at man ikke ligger over og har et stort svej, hvor man kan putte hænderne ind under. Men lige kommer ned og får rettet rygsøjlen ud her. Så kan jeg arbejde med mine skuldre og mine arme. Og lige stille mærke, hvordan den øverste del af ryggen kommer ned og finder sig til rette på rullen. Jeg kan arbejde med skulderbladene, hvor jeg rækker op mod loftet og går ned og krammer rullen med mine skulderblade. Jeg kan arbejde med nakke-skulder-overgangen, hvor jeg har mine arme bøjet ca. 90 grader, og så skifter jeg stille og roligt fra side til side. Jeg kan også lægge armene ned på gulvet, og så kan jeg løfte benene op og komme op og ligge her. Og lige så stille ligge og finde balancen, og bare få rygsøjlen til at falde til rette på rullen. Det der sker, når man kommer op og ligger her, det er, at foam rolleren lige så stille skubber lidt til nogle af hvirvlerne, og man får lige så stille ryggen ind i balance. Så kan man begynde at lave forskellige ting med at komme op og balancere på den. Arbejde ude her, så begynder jeg lige så stille at bruge min mavemuskler, og man kan risikere at miste balancen. Kommer op og finder balancen igen. Jeg kunne prøve den anden diagonal. Men der kan man ligge og lege længe med at finde balancen. Men i bund og grund, så gør det faktisk bare, at når jeg så kommer op og sidder igen, så kan jeg mærke, hvordan min rygsøjle den lige så stille er blevet rettet ud, og det føles rigtig behageligt. Foam rolleren, den kan man også købe hos mig på www.corebalance.dk.